Rosen, du har lige fået stor ros som en af kampens store profiler. Prøv lige at sætte nogle ord på indsatsen i dag og den flotte, flotte sejr her. Ej, jeg er selvfølgelig glad for, at vi tager den her kamp, at vi vinder den her sejr. Altså, det er knaldvigtigt for videre i turneringen i EHF-koppen. Vi tager Rhein-Neckar på hjemmebane med 2, det er vi stolte af om noget. Og så er de nummer 1 i Bundesligaen. Det viser, at vi har et rigtig, rigtig godt topniveau. Og så kan jeg ikke andet at sige atmosfæren og det hele er bekommet. Vi har haft en fremragende weekend med sponsorer og fans fra begge sider af bæltet, altså det har bare været sjov weekend. Ja, du sad ude på bænken i store dele af første halvleg. Sad du lige og samlede lidt appetit til at komme ind og hamre 6 bolde i kassen i anden halvleg? Ja, altså vi matcher hinanden rigtig godt på holdet. Jeg synes, at alle bidrager. Alle ved, at man kommer ind og får tid. Og så er det bare med at vise, at man er der i de sekunder, man nu får. Omvendt, så ved man også, at kommer der en anden ind bagefter. Så vi matcher hinanden godt. Vi kender hinanden ufattelig godt efter ufattelig mange år. Og derfor så synes jeg, at det viser lidt, at jamen, nu tager jeg noget på mine skuldre i dag, og kan være næste kamp, så er det egentlig andre. Og udover det gode match og opbakningen her i Brøndby, hvor er det så specielt, at I lige er niveauet bedre end Rhein-Neckar Löwen i dag? Jeg synes for eksempel lige på det der, vi har måske lige bredt den ekstra, ikke? Altså vi har lige et par udskiftninger mere, end Rhein-Neckar har. Rhein-Neckar mangler en. Vi mangler også et par stykker i dag, vi overhovedet ikke bruger i Børm og Joachim. Ja, altså jeg tror, det er måske bredden, der slår det. Bundesligaen, den er hård. Den er rigtig hård. De ligger nummer 1. Det viser kun om en fattig klassespil og ufattelig rutineret håndboldhold. Men vi tager dem i dag. Det er vi rigtig glade for. Tak skal du have.